når vi skal spille noget Minecraft PlayStation 4 Edition. Og I kan se, jeg har jo lavet en verden, den her YT, det er den øverste, der er blå lige nu. Men det er fordi, at verdenen den blev slettet, eller videoen blev slettet, hedder det. Videoen blev slettet, den video jeg lavede til at starte med. Det er bare lidt pissigt. Men jeg håber stadig, I gerne vil se med på den. Selvom det kommer til at hedde den første video. Det er ikke den anden video, men den kan bare ikke igennem, så det må I virkelig undskylde. Det har været en fejl, og jeg håber stadig gerne vil se med. Så tilbage til videoen. Hej, så velkommen til denne video. I dag spiller vi noget Minecraft fra den gamle Minecraft. Jeg optog en video med det her, hvor jeg fik alt det her. Den vil bare ikke gemme. Så nu optager jeg en ny, hvor jeg håber den kommer til at gemme. Nå, jeg håber I gerne vil gå ned og så like og subscribe. Inden vi går lige i gang, så håber jeg gerne vil like og subscribe og gå ned på alle links og klik der, og så lige gå ind og se nogle af mine videoer, mine links. Ja, gå lige ind og se nogle af mine links, og så join lige Discord-serveren. Vi er nået at klare et wait. Fik alt det her. Yes, og jeg har lidt sprogspastikker. Det er som det I skulle have haft. Se. Fik ændret masser af mine settings og sådan noget. Men nu vi skal ud på eventyr og sådan noget. Ja. Og så det der underligt noget også. Efter det der wait. Og vi dræbt 4 Iron Golems. Det er derfor vi har så godt af. Det eneste vi lavede, det den her. Det andet fik vi ud af de der jeg ved ikke hvad de hedder, men pillagers, tror jeg. Så like videoen faktisk, hvis I gerne vil have at det her skal blive en serie. Det håber jeg. Og undskyld for at jeg ikke har lagt en video. Det er fordi jeg er syg, og det er stadig. Så hvis jeg må hoste en masse og sådan noget, så bare derfor. Vi skal lige lave en ny crafting table. Jeg glemte at tage med fra før. Og så laver vi lige den her. Og vi dropper lige de her roser, som vi fik fra de Iron Golems. Nej. Vi skal prøve at få sygt nok alligevel, altså. Jeg spawnede sådan der, lige derhen, ikke så langt væk fra den der by. Så var der sådan der kæmpe pillager plads. Der var ikke særlig godt, da han nåede godt eller sådan noget. Men der var to Iron Golems der, og så var der en Iron Golem der. Og Iron Golems skulle lige til at stokke de hinanden, så til at de døde. Jeg nåede lige at få dem fri og sådan noget. Jeg ser til, at jeg kunne køre igennem. Det er samme dag, jeg optager. Det er derfor. Og Iron Golem, dankeschön. Veldig fedt. Spids. Nej, jeg ved ikke. Skal jeg lige lade være med på det svensk. Før døde de andre. Har et af dem. Nej, 2. Nej, 3 millioner. Døde 3 af de her slæmme. Er det svært. Det der rundt til. Ja. Jeg skal lige skrive om det for meget. Og jeg siger det til lyd. Den der. Was das hier ist.
Nej, hvad? Hvad skal du have? Han er hvad? Han ligger hvad? Nej, det synes jeg ikke. Jeg smager ikke det her. I virkeligheden er det hurtigt. I kan lige høre, at jeg også bruger spørgsmål. Måske kommer jeg også til at rode lidt med min settings den her video. Der er også nogen, der løber fra snoren. Jeg husker, de har ingenting. Det er bare ud ind, ud ind. Og vi fortsætter bare den her vej. Og som jeg sagde, det er det helt gamle Minecraft. Jeg kan godt vise jer... Eller det var det, som I så lige i starten af videoen. Det der er helt gamle Minecraft. Det var bare et lille billede, der kom med, eller en lille video hedder det jo. Med hvordan det ser ud og sådan noget. Jeg er jo røget til at spille det, fordi alle de nye ting, de er herinde. Men det er bare de gamle settings og sådan noget. Eller ikke de gamle settings, men sådan, man kan have sådan forskellige mods på, uden man skal betale penge for det. Bare et godt råd, hvis I har det. Nå. Vi har 15 stykker jern. Vi har ikke engang været noget i meningen nu jo. Så det er ikke så godt. Jeg ved ikke om lagene passer med det gamle. Eller så kan det godt være det nye, hvor der er de nye lag. Jeg håber ellers det var helt gamle. Og der ikke vil være de helt nye ting og sådan noget. Som for eksempel de der forskellige slags sten. De der mosselsten og sådan noget. De der ned under minus. Det er det, jeg ønsker komme med. I det gamle Minecraft. Fordi jeg synes ikke, det kan være bekendt at opdatere det. Det er jo PlayStation 4 Edition, så det er ikke så sødt om. Det er også lidt irriterende. Jeg synes ikke bare at sige, at man kan købe Minecraft CD til PlayStation 5. Jeg skal købe det online eller sådan noget. Jeg kan bedre lide, som har den på CD. Fordi det er jo et gammelt spil, og man skal respektere, at det er gammelt. Det må jeg godt skrive noget i kommentarerne, om I er enige med. Det synes jeg bare. Skriv, hvad hedder ja, i kommentarerne, hvis I er enige. Så skal jeg nok huske at svare på. Jeg synes det er så flot det der. Men det gamle shaders. Min yndlingslandsby. I det gamle. Fordi de har sådan nogle shaders. Du kan også få også nogle shaders, som der ser uhyggeligt ud. Du kan få shaders, der ser juleagtigt ud og sådan noget. Det er meget fedt. Så du bare kan lide at oven og sådan noget. Det er sådan, at der er noget med det der. Der er også noget lidt sort der. Faktisk en pæn by. Den synker. Det vidste jeg ikke, det gør. Vi havde 15 før. Okay, for meget. Okay, vi har for 15.
Det er faktisk meget. Jeg elsker de der. De her hus, de er så fucking fede, mand. Måske før bander og sådan noget. Det er altid bare på designet af det. Så, der er lidt stone der. Og så lidt mere mudstone der, og så sådan her lige her. Hvor der er koral ned. Af min tank. Eller at man kan sige alger. Det synes jeg er fedt. Der er lige en gris, det kan lade. Fedt, at der er sådan 2 farme her. Jeg tror faktisk, måske jeg kommer til at bruge her. Men det er meget sjovt, at man skulle tro, at jeg tilføjer også til hverken med kigger. Der vil der være for eksempel en landsby. Men der har jeg ikke. Det er helt originalt, altså. Måske har det været så lidt i gamle. I de gamle her i hvert fald. Men jeg kan huske det sådan helt. Jeg kan huske, når jeg var mindre, sådan når jeg startede som 5-6 år med at spille Minecraft. Jeg startede faktisk som 4 år, men når jeg selv gjorde det, måtte spille det på PlayStation 3. Eller når jeg kunne spille det derhjemme på PlayStation 3, så var jeg sådan noget 5. Nej, jeg var faktisk 4 år. 4-5 år. 3-4 år, mente jeg. Jeg spillede sådan rigtig Minecraft. Der kan jeg huske, at jeg spillede, hvor jeg gik ind i normal. Jeg gjorde meget til creative. Det var ikke meningen. Jeg var sådan for eksempel diamonds og sådan noget. Og emeralder. Det var sjovt. Det var fordi, der var så meget på det tidspunkt. Der var de originale døre. Og så det der overtræ, tror jeg det var. Og så var der det mørke helt. Det her træ. Mørk. Oak tree planker. Jeg prøver en million. Meget sjovt, at den ikke tager noget damage. Det kan jeg jo bare ikke tage damage. Jeg tror, jeg kan løse med bronze nu. Ja. Kartofler. Kartofler. Patata. Kapata. Patata. Kaputata. Awawa. Det er bare for sjovt. Måske skal jeg bygge mit hus. Ja. Ja, det gør jeg. Bygger du dark oak? Skal lave sådan et specielt hus, synes jeg. Eller det er nok lidt specielt for mig, for jeg plejer ikke at bygge sådan et hus, ikke? Nok derfor jeg kalder det specielt. Der er kun én gang, hvor jeg byggede det. Det var inde på den server, som jeg spillede med. Eller inde på School Edition, man kan få. Så når jeg spiller på den, så spiller jeg se her. Så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var ikke så godt. Så er der jo ikke en... Jo, der er der faktisk.
3, og så i midten. Yes, så skal vi have den der, og sådan noget der. Eller jeg har ikke bygget den her lige præcis, den her model. Jeg har bygget noget lignende. Husk nu, hvis I liker, så laver nogle flere af de her videoer med det her. Så nej tak, jeg gider ikke spise den. Så ej, jeg skal helt tilbage igen for at få nogle leaves. Nej, ikke leaves. Jeg mente. Jeg kan ikke få lov. Men altså. Jeg er ved at være træt af, at den blev med stansen nu. Sådan der. De der træer, man. Det tager bare længere tid at hugge, mand. Og vi skal bruge 4 saplings af dem. Det er også utroligt, at man skal bruge 4 saplings for at lave et træ. Når med de andre kan lave et stort træ. Ligesom på for eksempel jungle, der skal du også bruge 4 for et gigantisk træ, men du kan også få et lille træ ud af et stykke jungle. Og hvad hedder det? Det her grain eller andet. Ja, der skal du også bruge 2 for at lave sådan et gigantisk træ. Men også 1 for at lave et lille træ, så du også kan bruge også det samme materiale. Så det er lidt dejligt alligevel. Det er bare det tager lige så lang tid for at lave et stort træ, som det gør at lave sådan et lille træ. Og et stort træ, der er mere wood, for eksempel. Det er godt, synes jeg, fordi så tager det ikke længere tid, for du skal grave rundt og sådan noget. Og så kan du bare bygge en trappe op, kan man godt kalde det for. Og der har en trappe, og så kan du få det wood, du har brug for. Det kan jeg godt lide. Især når man har en god pickaxe. Så sådan, det er lækkert. Så kan man bare søge sådan. Jeg elsker også det gamle musik, det er sådan her. Man kan få lov til at høre det igen. Swice saplings. Kom nu hurtigere, mand, så længe kan det ikke tage. Sådan er det sgu meget nice. Det er svært. Kan vi sætte det højt. Og så skal vi noget jord.
Snarare Nojal. Den ødelægger ikke sig selv. Kun 2 saplings. Desværre. Nej. 3 saplings. Jeg drejer jer. Kan jeg ikke lade os lige ind. Yes. Dankeschön. Så er du bare tilbage så. Så vi er på vej til dig, julemand. Vi er på vej til julemandens hus. Julemandens hus. Das ist Julemandens Hus. Das ist unser Gast. Das ist unser Gast. Das ist unser Gast. Das ist, ja, das ist gut. 3. 1, 2, 3. Forkerte vej. Så sådan her min afstil. Eller trappen. Så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. Meget nemt at søge. Skal du. Sådan der. Og så der.
Og det kan jeg jo særligt en ekstra. For lige gøre sådan, så det ser naturligt ud også. Nej. Vi skal også nok tage en ovn. Nu er det ikke lige det, vi skal tænke på over. Vi har råd til nogle flasker. Vi har råd til 2 træer. Indtil videre. Og skal vi også sætte det her. Så tænker jeg, vi sætter. Det er jo det er svært at finde ud af, hvordan man skal indrette det her. Fordi hvis jeg sætter 2 der, så her, det ser sådan lidt forkert ud. Så hvis man fjerner dem her, og så sætter man her, så kan jeg min seng der, og så det andet sted. Så for eksempel skal jeg have en crafting table der, og så en, hvad hedder den? En træovn her, og så en træovn til. Og så en normalovn, og så 2 jernovne. Så måske kunne jeg indrette det. Men så kommer jeg til at bare blive rodet. Men jeg kan også bygge et til stykke ovenpå. Eller ikke et stykke, men en etage til hedder det. Please, det er rigtigt. Jeg kan ikke. Jeg sætter den forkert. Det er sgu bare pinligt. Vi skal også have noget sand. Strømmen tog ud. Jeg prøver lige med det. Jeg skal lige med sten, så vil jeg hugge her lige i stedet for at bruge min tid på at hugge derude. Det er sgu ikke så klogt.
sten der. Vi skal have en ovn. Der er et lille hul her. Sådan der. Vi skal også lige få noget. Så har vi en lille cave her, kan man godt kalde det for. Ej, cave. Min. Normalt over det. Ja, så skal vi lige have fået at vide, hvordan gør man. Og jeg kan godt lide, der står, hvad man skal proppe ind. Brændings ting. Brand. Selv. Jeg ved ikke, hvad der står. Battery. Overblind. Så. Das ist nicht funny. Det gik sgu meget hurtigt. Das ist nicht funny. Das ist. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det for. Der er jo flere betegnelser på ikke sjov. Det er ikke sjovt, eller sådan noget. Das was? Das ist. To betydninger. Det var ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Lidt tysklærer lige nu. Deutschlærer. Tysklærer. I skal ikke lytte til, hvad jeg siger overhovedet. Med alt muligt, undtagen hvis jeg kan oversætte det på dansk. Hvis jeg gør det, så bare lyt til mig. Det er stort, mand. Nå, men jeg vil sige tak for, at I så med på den her video. Vi kommer til at få rundet det her færdigt i næste video, så vi ses, hej. Og nej, jeg glemmer hele tiden at fortælle. Men hvis I smider en subscribe, så er vi virkelig glade. Jeg skal prøve at ramme 150 subscribers, så kommer der måske noget spændende eller sådan noget. Jeg kan ikke love noget. Jeg siger det bare. Men 100 subscribers, det vil gøre mig så lykkelig. Og nogle flere hacks på videoer, og flere serier på videoer. Det kan også være lidt. Jeg skal nok prøve at lave noget andet content, men hvis I går ned i min beskrivelse lige, og så trykker all links, alle links hedder det på dansk, så kommer I ind på min Discord-server, eller I kommer ind på hjemmesiden, hvor I kan klikke ind på min Discord-server og sådan noget. Så vi ses, hej. Jeg håber, I har nyt videoen.